Det amerikanske marked tordner opad. Kan det blive ved, og hvad med det europæiske? Hvad med recessionen, og hvad med renterne? Lad os se en analyse af markedet, den kommer her. Goddag, mit navn er Peter Søndergaard, her ved Real Life Trading Danmark, og det her er onsdagens aktieanalyse, hvor vi kigger på markederne, som altid, og så kigger vi lidt på de nordiske, de danske marked, og se om der er nogle swing trades, eller generelt, bare om der er nogle handler til at stå ud. Jeg kigger på aktierne med den tekniske analyse, skæver ikke til den fundamentale, det må du selv gøre, og intet af det, jeg siger her, er anbefalinger til køb og salg af noget som helst. Det er bare mig, der ser på de aktier, som du har bedt mig om med den tekniske analyse. Jeg kigger primært efter lidt kortere investeringer, det vi kalder swing trades, hvor vi er inde i aktierne i nogle dage, uger og måneder. Du kan selvfølgelig også bruge analysen, hvis du vil ind i en lidt længere investering. Lad os kaste os over markederne og se, hvad der sker derude. Vi starter som altid her med S&P ETF'en SPY. Det er vores målepind her for det amerikanske marked. Og i lørdags her i weekenden, der lå vi jo her omkring, og jeg sagde, at vi skal nok op til den blå linje, den 431 linje, vi har her. Prøv lige at zoome ind, så alle kan være med. Sådan her omkring, og så skulle vi reteste, og så skulle vi op igen. Det, der skete, var, at vi gav ned for morgenstunden, så det var den retest, vi skulle have, og så har vi ellers bare købt op lige siden. Nu ligger vi i en resistance zone skabt på baggrund af det gap, vi har herover fra den 20. 21. September. Der var et godt gap, hvor vi hoppede ned, og der har vi ligesom startet i dag, og så har vi solgt af. Der har været lidt forskellige nyheder i dag, som også presser prisen ned. Det her er et helt forventet retest. Vi er på den femte dag med grønne lys, så skal vi have en eller anden form for retest i dag. Lige nu er klokken 17.40 her i Herning, det vil sige, at i New York, der er den 20.12, så de skal snart have frokost derovre. Okay, hvordan ser vi det amerikanske marked? Altså, vi fik ikke det her, og hvis vi gjorde fik nogle af de her to, så er det nok mere den opadgående. Altså, det synes jeg egentlig er meget betryggende. Så lad os slette det her krimskrams og se, hvad der nu sker. Min umiddelbare analyse af markedet er, at vi er oppe ved den her support. Vi kan godt sætte lidt af i dag, og så skal vi ellers op og lukke det her gap, vi har herover fra sidst i sidste måned. Vi skal nok op og slås lidt med 100 MA, som kommer rejsende her, så vi skal nok op, lukke gapet, lige slås her, og så lave noget S-købe her, og så sætte ud til, at vi skal videre opad. Og det plejer vi også at ske eller have. Vi plejer at have en 30. september, så faktisk en OK oktober-november, så bliver december sådan lidt spøjs. Det er sådan lidt svært sidst på året, men ikke også det bliver sådan cirka sådan i år også. Hvis vi lige ser på S&P 500 her på den ugenlige visning her, så har vi 100 MA kørende hernede. Det var dem, vi stort set bounced af i sidste uge. Jeg snakkede om, at vi skulle holde det her niveau hernede, og det gjorde vi så fint. Vi er over 431 linjen. Jeg er mega happy. Mega happy. Så vi kan faktisk godt slette den her linje, den er ligegyldig lige nu. Lad os gå og kigge på QQQ, altså vores Nasdaq ETF, og den er også bare fortsat opad. Jeg har et inverted hammerhoved i dag, at vi havde også en inverted hammer i går, altså en shooting star på toppen. Det er lidt bearish tegn, men på trods af det, så gaber vi op. Så det er så fint alt sammen. Som jeg indikerede med den her, vi skulle ikke engang reteste, vi skulle bare opad. Så det er jo fint, at kunne vi se, det var tanken, at vi skulle lave den og reteste så op. Vi fortsætter op, vi er over 100 MA, jeg er happy. Vi kan godt reteste ned til 100 MA, men som jeg ser det så, er trenden på det amerikanske marked lige nu, på vores tidshorisont her, den er bullish. Det vi nok godt kan være lidt interesseret i, det er den her trendlinje, der kommer at rejse ned over her. Vi kan godt komme lidt længere over, så bliver det spændende at se, om vi får svært ved at komme igennem den, er det længere. Lige nu, trenden bullish, er det godt. Hvis vi kigger på det tyske marked, så kan vi også se her, her har den bounced godt af, de er også blevet grebet af glæden nede i tyske land, og det er jo rigtig fint. Vi har haft to rigtig gode dage her, og det ligner grangribeligt noget, vi har set før. Både her tilbage i juli, men også her tilbage i marts. Så det er jo meget fint. Med lidt held, så kommer vi op og skal ligge i det her niveau her igen et stykke tid, ligesom vi har gjort før. Så det bliver spændende at se her på det tyske marked.
Og så har vi selvfølgelig også det danske her, som ligner lidt det samme. Vi er på vej ind i vores kanal igen. Det bliver super spændende at se, om vi nu kan bryde kanalen her, og så vi ikke fortsætter nedad stille og roligt, men vi rent faktisk begynder at knække opad. Lige nu er vi inden for kanalens vægge. Vi laver et high-wave kanal i dag, og det er også okay. Vi skal nok have en S-curve, og så skal vi videre opad, hvis det skal. Vi fortsætter ikke bare i en ret lige linje op. Vi bevæger os altid de her kurver opad, det vi kalder S-curves, og det er dem, som vi trader, vi kan anvende til at komme ind på en god pris i aktierne. Yes. Godt, jeg har lovet at kigge på 5 danske nordiske aktier i dag, og dem har jeg fundet her. Så imens jeg lige gør klar til dem, så kan du gå ned og trykke like og abonnere dernede, hvis ikke allerede har gjort det. Husk også, at du kan gå ned og skrive nede i kommentarfeltet, hvorfor nogle aktier du gerne vil have at kigge på. Så gør jeg det. Amerikanske aktier i weekenden, nordiske danske her om onsdagen. Og som du kan se, så er der faktisk allerede en fin liste her. Det er rigtig fint. Der er noget at tage fat i på lørdag på de amerikanske. Vi hopper over og kigger lidt her på Solar. B, dansk virksomhed, som jo faktisk har været bearish stort set hele 23. Det har været en kedelig affære at være aktionær i dem. Vi kan se, at her siden september har de lavet noget, godt kunne ligne dobbeltbund, faktisk har de gjort det flere gange, har ligget og slåsset med 100 MA her, begynder stille og roligt at lave high lows, og higher highs faktisk også. Så det kan godt være, at trenden er ved at knække, vi skal opad. Vi ligger os også med 100 MA. Det plejer at være stedet, man godt kan ligge i et stykke tid. Jeg vil gerne have, at vi kommer over den resistance, vi har her i 511, før jeg vil overveje at købe i Solarbil. Så sådan ser det ud med den. Med lidt held, så er den knækket. Det ville være dejligt. Altså, vi har jo stille og roligt S-købet opad her siden midt i september. Så det kunne være dejligt, hvis den trend den fortsætter. Ellers så ser det lidt kedeligt ud for den aktie. Vi går videre til en klassiker. Vi har DS Norden her. Og som du kan se, så har vi haft kigget på den tidligere i andre analyser. Jeg vil gerne have haft ned til 200 MA for at komme ind i en handel der. Men det kom vi ikke. Vi blev snydt her den her dag. Og vi kan se, at vi S-køber stille og roligt opad her. Trenden den er i hvert fald bullish på DS Norden, så hvis jeg skulle handle den, jamen så vil jeg måske i virkeligheden sætte den op på det, vi kalder en S-købehandel. Den skulle faktisk nok se sådan her ud, tror jeg. Nu skal vi lige have pusset den lidt af. Den kunne vi faktisk godt trække helt herop. Det jeg vil, er, at jeg vil have den til at reteste ned i morgen til en support her omkring 409-ish. En stop loss, det vil være under den S-curve, vi har her, så under 392, rent faktisk, så vil jeg have den helt nede i 387. Og så vil jeg tage min profit, når vi kommer op omkring den resistance, vi har på toppen heroppe, omkring 499. Så der er alligevel også 4 R at hente på den. Så den kunne man godt, sætte op den her på Norden her. Det ser ikke helt dumt ud. Hvis vi hopper over og kigger på Torm, en anden dansk rederivirksomhed, så ser vi nogle rigtig fine bullish S-købs, vi har her. Vi har været nede ved 200 MA i dag. Det skulle vi have næsten have set, fordi min tanke er buy off the blue line næsten, altså i hvert fald køb her af 200 MA. Sådan der stop loss under support, vi har her for det her dyk ned her. Og så ellers så kan vi trække vores indlægsvis op til den resistance, vi har liggende herop, som er bygget på baggrund af den her neckline, vi har herover, og her er faktisk også 2,3 R på den her. Så den kunne man godt tage her på Torm. Hvis vi hopper videre til danske DSV, vores allesammen trucking virksomhed, så var det i hvert fald ikke den, der vi skulle ind i dengang. Lad os lige få ryddet lidt op her. Vi har haft det udbrud tidligere. Lad os lige, vi sletter lige alt krimskramset, og så kan vi kigge på den med nye øjne. Vi har en aktie her, der har skudt op igennem loftet, og så er faldet igennem her i forbindelse af regnskabet, så det var rigtig kedeligt, og ligger nu og tænker over livet og flader ud hernede omkring 200 MA. Jeg ville ikke samle DSV op på nuværende tidspunkt. Den kan godt køre lige ud noget tid. Jeg vil se efter noget volatilitet, noget umf, noget omadgående, før jeg vil købe i DSV. Så det er sådan med den. Og så slutter vi af med Rockwool, danske Rockwool. Vi bevæger os stille og roligt ind i sådan en pinner pattern, kalder vi det, kan også en wedge eller en vimpel her.
en vinkel her, og den spidser stille og roligt til. Og på et eller andet tidspunkt, så bryder vi ud den ene eller den anden retning, og det holder vi øje med. Lige nu, så er det jo svært at sige, hvilken retning vi skal, fordi aktien bare har kørt lige ud, vandret, været kedelig, rigtig, rigtig, rigtig længe. Den har faktisk ikke rigtig været særlig interessant hele 2023. I hvert fald slet ikke siden, den lavede det her dyk her tilbage den 8. februar. Så det var det. Så skulle jeg ind i noget som helst, så var det jo nok de to rederier, som jeg ville lægge mine penge i. Godt, det var dagens aktieanalyse. Jeg håber som sædvanligt, at du kan bruge den til noget. Og husk det på, jeg vil gerne analysere dine aktier også. Bare skriv dem nede i i kommentarsporet, og husk også at trykke like og abonner, hvis ikke du har gjort det. Du er også velkommen til at gå over og finde vores gratis kurser her i Teknisk Analyse og Swing Trading på reallifetrading.dk. Vi ses. Pas på dine penge. Hej.